du ikke har prøvet Korean skincare før, så det er i hvert fald tid til, at du skal prøve det. Korean skincare er et godt eksempel på, at du kan få nogle lækre produkter til nogle meget billige penge. Det første produkt, som jeg nærmest har brugt op, det er Centellas Toning Toner. Det her er en brightening toner og lidt et forsøg fra mig, fordi jeg godt kan lide milky toners normalt, men jeg synes faktisk, den har fungeret super fint på min hud. Hvis du mangler en solcreme, så kan jeg forsikre dig om, at Beauty of Joseon's solcreme er lige den, du har brug for. Det er et meget let solcreme, der er SPF 50, og den føles bare virkelig god på huden. Jeg kan virkelig anbefale Centellas Sheet Mask, hvis du mangler en maske, som giver noget fugt. Det er jo sådan en sheet mask, du putter rundt om ansigtet og lader den være i noget tid, og så føles den bare så lækker på huden efterfølgende. Next up er den her ansigtscreme, og det er Black Rice 5-Cinnamide Barrier Moisturizing Cream. Og når jeg siger, at den føles så behagelig på huden, det er sådan en følelse af, at din hud den bliver plumpet, og så giver den sådan en rigtig glass skin look. Det er i hvert fald min nye go-to. Fra Sun By Me så har vi også de her pads. Der følger sådan en lille tang her med, og så kan man sådan trække produktet op her, hvor man får de her pads, som man så kører rundt i ansigtet. Der er så både AHA, BHA og PHA i de her skin pads. Og det lækre ved dem, det er, at de har den her mintduft, så det føles sådan rigtig refreshing på huden, når man bruger dem.